Ej, for helvede, det her, det er præcis, hvad vi gerne vil undgå, det er. Velkommen til. Vi er rykket på altanen, hvor jeg vil vise jer, hvordan man steger en helt perfekt bøf, og hvad der skal til for at undgå, at den bliver grå, kedelig og tør. Så følg med. Først og fremmest, så skal vi have bøffen krydret, det vil sige salt, peber, rosmarin og hvidløg. Vi har den her dejlige bøfsalt, som indeholder salt, peber, rosmarin, hvidløg. Og der er det altså bare med at give den masser af salt og peber, og ikke være for nærig med det. Så har vi bøffen her i køleskabet, eller ja, vores lille intimistiske køleskab. Her, der har vi altså en iskold bøf, som er taget direkte ud af køleskabet og stadigvæk våd. Den ligger vi ved siden af, og der gør vi altså det samme. Den skal selvfølgelig også have noget salt. Mere salt. Nu har vi altså to identiske bøffer, der rent faktisk ligner hinanden. Eneste forskel er bare, at den ene her, den er altså stuetemperatur og er blevet helt tør i overfladen, og den anden, den er iskold og fugtig i overfladen. Og her fra, så prøver vi altså at stege dem på præcis samme måde. Altså jævnfør vores stegevejledning på en varm pande med olie, brun den af og stege den færdig, og så prøver vi at se forskellen på resultatet. Så vi starter med at tænde vores pande, og så fyre den fuldstændig op for høj varme. Så skal vi have noget olie på panden. Så når panden først er godt varm, så smider vi en olie på panden. Og ikke være nærig med det. Og her der bruger jeg en helt almindelig, olivenolie. Man kan bruge en hvilken som helst olie. Det vigtigste er bare, at det er en olie, fordi forskellen på at stege i olie eller smør, smider I smør direkte på en varm pande og fyrer fuldstændig op for den, så sker der det, at smør det fuldstændig branker, og det ønsker man ikke sådan smagsmæssigt. Så smør, det skal vi først på bagefter, fordi smør smager sindssygt dejligt, men det smager dejligt, når det bliver varmet langsomt op og kommer hen over bøffen. Så først så skal vi have den her super lækre stegeskorpe på bøffen, og det får vi altså ved at stege den i noget olie. Så nu lader vi lige olien blive rigtig godt varm. Olien den ryger, og panden den er brandvarm, så nu smider vi egentlig bare lige begge bøffer på samme tid. Bøfferne de kom på, og hele panden er varm, så der sker altså ikke noget ved at flytte bøffen en lille smule rundt på panden og udnytte hele pandens varme. Forskellen på den kolde og den varme bøf, det er, når du smider en kold bøf på panden, så sker der det, at mellem panden og bøffen, der kommer der noget kondens, fordi panden den forsøger at varme bøffen op, og det der sker, det er, når der kommer kondens på grund af den her kolde bøf og den varme pande, så danner der sig noget fugt, og så begynder bøffen at koge. Hvorimod bøffen her, som har stuetemperatur, der begynder den bare at stege med det samme. Super. Nu har bøfferne fået lige lang tid og egentlig klar til at vende. Så nu prøver vi lige at vende den her over, som har stuetemperatur. Og ser super lækker stegeskorpe, som I kan se her. Brun og lækker. Og så vender vi lige den anden. Allerede nu er det super tydeligt at se forskel, hvordan den ene her, den er lidt mere grå og kedelig i det. De har samme tykkelse, de kommer på panden på samme tid. Eneste forskel er bare, den her over, den har stuetemperatur, den her, den er iskold. Nu har vi vendt bøfferne rundt, og så skal de sådan set bare have lige lang tid igen på den anden side, til de har den ønskede stegeskorpe. Så vi vil gerne have stegeskorpen hurtigst muligt, så vi kan få dem af varmen og på med noget smør og noget lækker smag. Vi laver lige sådan en lille midtvejstester her. Prøv her. Den her, allerede nu begynder den at få noget stegeskorpe. Så har vi lige den anden her. Den ser allerede kedelig ud i forhold til, og de har altså fået lige lang tid lige nu på panden. Så allerede nu er der et synligt bevis på, at der er stor forskel på de her to bøffer her. Godt. Nu er den tempererede bøf, den er altså allerede færdig og har super flot stegeskorpe, så jeg bliver nødt til at tage den af varmen nu. Den anden, den er altså den er grå, og den er kedelig. Ergo, jeg bliver nødt til at give den noget længere tid på panden, for at den får den her stegeskorpe her. Vi fortsætter til den har den rigtige stegeskorpe. Når man køber en bøf, så kommer de vakuumpakket, og det der jo tit er, det er, der kommer sådan en gang væske inde i pakken. Det kan simpelthen ikke undgås. Og det er præcis den her væske her, vi gerne vil have tørret af, når det er, vi laver en bøf. Fordi når vi bare pakker den direkte ud af vakuumposen, så sidder det her væske jo og saften her, så stadigvæk på bøffen. Og det er præcis den her væske her, vi skal have af bøffen, inden vi steger den. Fordi det her væske her, det skal først fordampe, inden vi egentlig rent faktisk skal give den her ønskede stegeskorpe. Så har bøffen fået den her stegeskorpe, som jeg rent faktisk gerne vil have. Men der er altså gået næsten 2 minutter mere end den anden bøf, før de har fået den samme stegeskorpe. Så samme stegeskorpe nu, men altså allerede nu er tidsforskellen på de her to bøffer er altså 2 minutter mere end den anden. Det vil sige, den her den har fået tårnhøj varme 2 minutter mere end den her. Og allerede her, der har vi altså en udfordring. Jeg kan mærke allerede nu, at den er faktisk ved at være færdig tilberedt. Hvor den her, jamen den skal først gang med noget smør og noget lækkert noget. Så har bøfferne den stegeskorpe, som de gerne skal have, inden vi tilbereder dem videre.
Så skal vi over på panden igen. Så skruer vi ned for varmen. Og her er der altså fra 1 til 10, der skal vi altså ned på en 5-6 stykker på panden her. Så skal olien af panden, og så skal vi have smør på panden. Så tørrer vi panden af for al olien. Så vi står tilbage med en tør pande. Og så sørger vi lige for, at panden kommer ned i temperatur. Så køler vi lige panden ned. Panden den er blevet tørret af, så der er ikke mere olie tilbage på panden nu her. Så skal vi egentlig bare have noget smør på panden. Og det vi jo gerne vil, det er, at vi vil gerne have noget smør på, som giver en masse lækker smag, inden vi smider bøfferne på igen. Så en god smør, og vi bruger lurpak. I kan egentlig gøre, hvad I vil. Der er bare stor forskel på smør, fordi når I køber for eksempel smørbar, noget andet, så olieindhold. I kan læse bag på smøret, hvor meget smør der rent faktisk er i en smør, eller hvor meget olie der er i en smør. Og de smørbare smør, som er lidt blødere i dem, der er rigtig meget olie i, og vi vil gerne bare have rigtig meget smør i. Så en hvilken som helst smør, bare med meget smør, er det, I skal have fingrene i. Så vi japper noget smør på panden, og så skal bøfferne sådan set bare på igen. Begge bøffer på panden her. Og så bader vi dem bare i noget lækker smør. Og man kan altså sagtens smide hvidløg, rosmarin og så videre på, men vi holder os bare lige til smør den her omgang her. Så skal bøfferne altså tilberedes lige så mange minutter på hver side, som bøfferne de er tykke. Og i vores stegevejledning, der er der et lille centimetermål, og så kan man altså passende lige måle bøffen, hvor tyk den er. Den er cirka 3 cm tyk, men så skal bøffen have 3 minutter på hver side i smør. Og man steger bøfferne 3 minutter på den ene side, inden man vender den rundt, eller man vender den rundt hvert minut, og så steger dem i alt i de her 6 minutter. Det er ikke så afgørende. Jeg anbefaler, at man vender hver minut, fordi så fordeler man varmen bedre. Bøffen den er nu færdig. Den har fået afbrunet på begge sider. Den ene bøf har jo så været nødsat til at stege lidt længere, så den kan få den her stegeskorpe, men de er begge to blevet brunet af. De har begge to fået 3 minutter på hver side. Begge bøffer er lige tykke og fuldstændig samme udskæring, så nu tager vi dem af. Og så skal de bare have lov til at hvile en 3-5 minutter. Ej, for helvede, det her, det er præcis, hvad vi gerne vil undgå, det her. En fuldstændig gennemstegt, kedelig bøf. Fuldstændig perfekt resultat. Helt samme bøf, men totalt forskellige resultater på de to bøffer her. Som I kan se her, 2 fuldstændig forskellige resultater. Den ene perfekt rosa og sprød stegeskorp, og den anden fuldstændig tør, gennemstegt og kedelig. Så gør jeg selv den vanvittigt store tjeneste. Sørg nu for, at jeg får jeres bøffer til at være stuetemperatur. Sørg for at tage dem ud af køleskabet og lad dem få stuetemperatur. Tør dem af, giv dem noget salt og peber, og så få dem brunet godt af. Undgå at tage en iskold bøf ud af køleskabet og steg. Så får I altså verdens bedste resultat. Det her, det er 2 fuldstændig identiske bøffer. Den ene, ja, den giver sig selv tør og kedelig. Den anden, ja, præcis som en bøf den skal være. Vi vil gerne se flere af de her stegevideoer, hvor vi kommer med god fif til, hvordan I laver noget super lækkert kød. Så vil vi blive mega glade, hvis I hopper ned, abonner, subscriber, eller hvad fanden det nu hedder, på vores YouTube-kanal, hvor vi vil komme med mange flere lækre stegevideoer, hvor I kan blive inspireret til en god, lækker, saftig madoplevelse. Velbekomme.